Vi står her i Tørskind Grusgrav i de smukke landskaber omkring Vejle Ådal. Det gør vi, fordi at Vejle Kommune er i gang med et projekt, hvor vi kortlægger vores landskaber og udvikler vores udsigtspunkter, således at udsigtspunkterne kan være dem, der danner rammen om fortællingen af landskabet. Netop de storslåede landskaber, som vi har i Vejle, de er en styrkeposition og en attraktion for Vejle. Og udsigtspunktet, det skal være dem, der ligesom bidrager til fortællingen og dermed til det samlede brand om Vejle. Et af de andre vigtige udsigtspunkter i projektet er udsigtspunktet ved Haraldskær. Udover ådalen, ligesom her ved Tørskind, så er der planer om et besøgscenter, Dalenes Hus. Og så har vi planer om at lave en udsigtsplatform eller rampe, hvor man kommer gående op fra ådalens skrænt fra øverste niveau, ud gennem skrænskovens trækroner, hele vejen ud til kanten, hvor publikum pludselig vil befinde sig 40 meter over jorden og have en udsigt ud over ådalen. Så er vi kommet op af grusgravens kant, og det der åbenbarer sig herop, det er jo den her fantastiske udsigt ud over Vejle Ådal. Med Vejle Å, som slynger sig flot ned i dalbunden. Udover den helt store fortælling om istidens dannelse af landskabet, så har fortællinger om natur og kulturhistoriske miljøer og meget mere. Netop Tørskind, det er et rigtig godt sted at kombinere formidling og oplevelse. Eksempelvis kan man forestille sig en udsigtsplatform, der med sin arkitektur er med til at understrege den her formidling eller den her oplevelse. Det kan være, at arkitekturen i sig selv fremstår som en skulptur, som hænger godt sammen med den landskabskunst, vi finder nede i Rusland. Udover udsigtspunktet her ved Tørskind, har vi udvalgt en række udsigtspunkter, som alle danner rammen om den gode fortælling om Vejles landskaber. Tanken er, at hvert udsigtssted skal kunne give hver sin unikke oplevelse. Nogle steder, der kan vi måske forene det, som Vejle er rigtig kendt for, nemlig rigtig god og flot arkitektur, og så storslåede landskaber. Det kan man gøre igennem udsigtsplatforme, eller tårne, eller andre arkitektoniske indretninger, som er med til at forstærke den her udsigt. Andre steder, der er det måske mere den vilde natur eller de vilde landskaber, som skal have lov til at råde. Og her er det måske blot at sikre, at tilgængeligheden og formidlingen er optimale.